Da min far var 7 år gammel, så fik han diabetes, og han levede med det hele sit liv. Dengang var der ikke insulin, som vi kender det fra i dag. Dengang fik man insulin for svin. Mange af hans venner døde meget tidligt. Min far, han levede faktisk rigtig længe. Men det var et hårdt liv. Det sled på organerne, og jeg har mange gange oplevet, at min far vågnede om natten og ved at få et enten insulinschok eller også manglede insulin. Det var hårdt ved ham, og det var hårdt ved os i familien. Jeg tror, at jeg især tog et særligt ansvar for min far. Og jeg er så glad for, at vi er kommet så langt med behandling af diabetes i Danmark. Vi skal endnu længere. Det bedste vil være, hvis vi kan finde en kur mod diabetes. Men vi skal i hvert fald blive ved med at sætte fokus på det. Det gør du, hvis du vælger at gå sammen med Teamwork. Så kan vi sammen gøre en forskel.